interessante kunstnere, der ikke er. Det er jo ofte sådan, at det er nogle ganske få kunstnere i virkeligheden, er vi en kæmpe palet af malere, som finder vej ind i museerne, dybest set. Det er altid de samme kunstnere, der går igen og igen, og egentlig ikke nødvendigvis bliver altid kvalitetsbedømt på værkerne, men i høj grad på navnet. Så det er sådan lidt en fariserer, der allerede begynder med at tale her, ikke? I forhold til museumspraksis, men det er lidt sådan, det er. Og det vil sige, hvis man taler om Cobra, så vil de fleste kunne nævne Asger Jorn, der er mange, der kunne nævne Karl-Ane Pedersen, Jacobsen, danske kunstnere i Danmark, og i Holland, ja, så vil man kende Karel Appel og andre selvfølgelig. Men der er rigtig, rigtig mange i Cobra, som vi måske ikke kender så godt. Og på samme måde med den kunstnergruppe, som jeg arbejder med, der hedder Linjen 2, som faktisk blev stiftet året før Cobra. Jeg synes, det der gør historien om Otto særlig, der kan man jo altid gå ned ligesom i fødselsår og sige, hvad fanden er det, der gør, at den her kunstner, der er født i 1917, får egentlig en lidt for sen debut i forhold til Linjen og andre kunstnergrupper, vi kender fra mellemkrigstiden. Kommer egentlig lidt for sent på scenen i forhold til det maleri, han måske praktiserer. Men omvendt kan man så sige, det er jo fordi, vi altid fokuserer på det, der kommer først, det nye. Det ligger i ordet avantgarde, som betyder fortrop. Uden at tage nogen ekskurs, så er Otto jo født i 1917, det vil sige revolutionsåret i Rusland. Det er jo interessant at tænke på, at vi står i en tid, der næsten begynder med at ligne revolutionsåret i Rusland. Vi har krig igen. Vi har en front, der til gengæld måske ikke tænker så meget i avantgarden, som Lenin rent faktisk gjorde. Lenin var nemlig ikke bange for avantgarder. Det var Stalin derimod. Men Lenin støttede sådan set avantgarde-kunstnere, hvilket jo kan virke som et paradoks. Og han var meget for den geometriske rene kunst, kunne man sige, altså konstruktivisme. Den skulle spændes ind i revolutionsarbejdet. Så der var politik i det. I det øjeblik, hvor Otto kommer ind i 1944, der er politikken i kunsten sådan forsvundet. Det er et mellemkrigstidsfænomen. Det er der, vi også taler om de rigtige avantgarder. Når vi kommer i efterkrigstiden, så taler kunsthistorikere altid om neo-avantgarder. Det vil sige nye avantgarder, der trækker på de oprindelige avantgarders erfaring. Som jeg sagde, avantgarde er egentlig et militærbegreb. Det går helt tilbage til middelalderen. I 1848 der får filosofen Saint-Simon fundet frem til den her idé om, at Henri Simon får den her idé om at spænde avantgarden for kulturhistorien, altså for kunsten. Så det er egentlig et gammelt begreb, men det er i 1930'erne, at vi rigtig begynder med at tale om avantgarde, som de her kunstnere, der går ud og eksperimenterer med, hvordan hverdagsliv og kunsten kan falde sammen. Og det gør de på forskellige måder med noget, der minder om happenings osv. Og den her tradition, den tager den her gruppe Linjen 2 faktisk op i 1947. Du kan I se, det billede, der hænger derovre, det er sådan malet i 47. Der begynder Linjen 2 med at eksperimentere med en kunst, som vi i dag vil kalde for fuldstændig absurd grænseoverskridende. Det har vi næsten glemt om Linjen 2. De prøvede for eksempel ideen af, om at de måske kunne lave en seance, eller sådan noget kaldte de det, en datamanifestation, inde på det, der hed DSB-kino, som lå inde på Hovedbanegården, og først blev nedlagt i 1971. Derinde der kunne man se film, som var, prøv at tænke på, hvor genialt det er i dag. Nu står vi og taler om at drive palads ned. Prøv at høre her. Man stod inde, og så kunne man gå ind imellem, at man ventede på togene, og så en film, der ikke var særlig lang, så derfor kunne man vise varietéfilm, tegneseriefilm. Altså det var jo et fænomen før. Dem kunne man se derinde, og eksperimentalfilm fra Rusland. Montagefilm, avantgardefilm simpelthen. Det kunne man stå og se derinde på Hovedbanegården. Der havde Linjen 2, de havde fundet på hjemme ved Richard Winther, som er en af de her kunstnere, at det kunne være sjovt at lave en seance dernede, som skulle være fuldstændig kaotisk. Det skulle være sådan noget med, at man gav folk afføringspiller, som sad derinde. Der var vel 303 mennesker, det regnede man med, det ville der nok komme. Så kunne man give folk afføringspiller, så skulle man se, hvad der så skete, hvor mange kunne nå. Så skete der et eller andet med det der. Så havde man fundet på, at det var også meget sjovt at have en politibetjent, der kom og slog på folk. Her der taler vi om strategier, der først bliver brugt af provoerne og studenteroprøret i 68 igen. Så noget havde de talt om for at skabe kaos i systemet, så at sige. Det er meget sjovt at læse det, fordi det er flere sider breve, som der er dokumenteret ved Richard Winther, hvor man kan læse om alle de skæve ting, de havde lavet. Altså for eksempel 2 mennesker, der sidder i en sandkasse, som voksne mennesker i sådan en sandkasse og leger, for eksempel. Og en, der river siderne ud af en bog, som han læser op af, og sådan noget. Alt det her, det ville de lave derinde. Så havde de en idé om, at de kunne tage politikens lysavis. Det var noget helt nyt, man havde fået lysavis, altså. Man kunne vise de nyheder osv. Der ville de have en reklame for Linjen 2's første udstilling. Den ville de lave som sådan. Linjen 2, de flyttede ind i Tokanten og lavede deres første udstilling derinde. Og den blev lidt
derhen af på en eller anden måde. De havde fx alle sammen fået høje hatte på. Det var noget, de havde fundet ud af, at der lå sådan en Røde Kors butik ude på Amager, og så var de taget det ud sammen med Richard Mortensen, så havde de købt høje hatte, og så kom kunstnerne med det der. Herup, han kom også med sådan en høj hat med porre i og sådan noget. Det viser altså noget om, at linjen 2 og de kunstnere, der senere blev en del af Cobra, de var ganske nære og egentlig meget gode venner der i 47. Det gik helt anderledes, når vi kommer op i 1948-49. Så opstår der 2 forskellige fløje, og nu kommer det, jeg rigtig vil sige, så kom der 2 forskellige fløje. Den ene, den hed konkret kunst, og den anden, den hed spontan abstrakt kunst. Den ene, den gik ud ind for, og det var Cobra, at kunsten skulle være sådan set udlevet på en eller anden måde, som barnet og det, man kunne kalde primitive stammesamfund, psykisk syge osv. Kunsten, den skulle arbejde fuldstændig frit. Man skulle have et impulsivt liv, legende liv. Den geometrisk konkrete, og det er lidt fejlfortolket virkelig, men det kræver for mange mellemregninger, den blev opfattet som kold, stringent, klar, for den skulle arbejde med rene former. Begge retninger ville sådan set det samme, kunne man sige. Det vil have en kunst, der skabte et nyt, frit samfund. Så motivationen var sådan set den samme. Hvis man så siger ud af det her, at hvis man ser på den rigtige humanisme, så handler den om ikke at stille verden op i polære fløje, Ukraine versus Rusland, konkret kunst versus spontan abstrakt kunst, politisk kunst versus ikke politisk kunst. Verden i kunstnerisk optik bør sådan set undersøge, hvad er humanismen. Og det er det, jeg mener, Otto H. Svensson virkelig gør, ved at male sig, så at sige, ind i brikken mellem de 2 forskellige kunstretninger. For han glemmer jo aldrig selve farvelagene, det pastøse, det taktile, det at linjerne netop ikke står fuldstændig rene osv., samtidig med, at når vi ser billederne umiddelbart, så vil vi sige, vi kan godt se her ansatser til noget, der er firkanter, eller trekanter, eller rumper, eller så videre. Det sjove ved formerne er, det er meget sjældent geometrisk rent. De er ikke ligebenede trekanter. Hvis de er trekanter, bliver de næsten som hernede. Alligevel til firkanter, så vil vi sige, sådan en form som den der, hvad er den? Ja, vi vil umiddelbart associere med en trekant, i virkeligheden en firkant. Altså på den måde arbejder han med et fuldstændig åbent formsprog, som egentlig er tættere på det spontane abstrakte, end på det geometriske, samtidig med, at vi godt kan se, at det er jo faktisk de rene og lige linjer, det ordnede maleri, der er pointen her. Og det vil sige, at sådan en kunstner som ham, han faldt meget let ud, for han passede sådan set ikke rigtig ind i de her 2 overordnede lejre. Den type kunstnere, der må vi rigtig mange af, men der er få af dem, og det mener jeg med helt oprigtighed, der har de samme kvaliteter, som det man ser i Otto Svenssons ting. Og derfor synes jeg også, at det er vigtigt, at vi i dag ligesom har fået ham en lille smule frem i lyset, i et kælderlokale i Valby, på kvadratmeter, der svarer cirka til, hvor meget småt derhjemme, men det er nok cirka ligesom i en stue med køkken alrum på Frederiksberg, det er ikke meget større. Men jeg synes, at ikke desto mindre er udstillingen stor, fordi den netop viser, og det tror jeg er noget nyt i tiden, at vi begynder med at skal have et andet syn på de her kunstnere historisk. Og jeg mener, hvis vi tager den store humanisme, og det er jo et stort begreb, men altså menneskeligheden, friheden og alle de ting, som mange efterkrigskunstnere i virkeligheden arbejder med, så kan vi sige, at der er hele grupper af kunstnere, der er faldet ud. Der var en kunstnergruppe, der hed Spiralen. Ikke mange husker dem længere. Kun for, at Asger Jorn sad der, og så Wilhelm Fricke i øvrigt. Det var et sjovt møde, at sådan nogle kunstnere kunne sidde sammen der i øvrigt. Vi kan huske majudstillingen, som Otto Svensson netop var en af stifterne af, som kunne rumme alt fra Mogens Balle til kunstnere, som kom fra en helt anden og ny, meget mere konceptuel 60'er avantgarde, kunne man sige. Man kan huske måske martsudstillingen. Stort set alle kunstnerne, ud over Ejler Bille, er faldet ud af den almindelige befolknings bevidsthed i dag. Kunstner som Jeppe Montelius er der ikke mange, der husker. På samme måde som Otto Svensson, som jo også var en vanvittig god kunstner. Og sådan er der massevis af grupper og kunstnere, der faldt ud, fordi de måske faktisk arbejdede med troen på den her store humanisme og den her store kunst. Og den kan man sige, den lå også lidt i helhesten. Den lå lidt i nogle af de kunstnergrupper, der måske også kom før Cobra. De havde også nogle af de her visioner med, at her der kunne man vise alt fra landskabsmalere til og traditioner, der gik langt tilbage til den helt abstrakte, moderne kunst af samtiden af den generation. Så jeg synes, Otto Svensson har haft et vægtigt, om en overset bidrag, hvilket ikke er det samme i den danske kunsthistorie. Tak. Ja, endelig. Nu er jeg lidt til mænd, eller mig. Jeg stiller mig her, fordi
fandt jeg sådan lidt plads. Det er fordi, jeg kunne godt tænke mig at høre jeres ord på det her med følelserne, som kan ses i hans malerier og farver og former. Ja. Det er jo et svært spørgsmål, fordi vi ser jo alle forskellige på billeder, og nogle jo synes, det er generelt så det, og andre de synes jo, det er fantastisk. Ikke? Så hvad er det, vi ser i det? Altså jeg tror, det der ligger i den måde, at han blander farver på, hvor han jo egentlig får en orange til at rumme alle mulige nuancer af den orange, eller den måde, han kan lave lys på. Jeg var over kigge på det billede, det jeg var hernede i fredags, fordi jeg kom ude for tidligt, så jeg var i rigtig god tid. Så kørte jeg hjem igen og ventede, når jeg kom næsten en uge for sent. Så var der regnvejr. Det derovre, det ser næsten ud, som om han har haft en rullestruktur i et af dem, hvilket undrede mig en lille smule. I hvert fald har han stampet det op ellers med en helt, det kan du svare lidt på det der, men altså så har det været en meget, meget tør pensel, der har, ja, den er helt sådan krasset op, og det der sker, når man gør det der, det er sådan et gammelt Kurt Trampedach-træk, det er, at man laver højlys i billederne, det gjorde han meget med knive, han malede lagene meget, meget tykke, og så ridsede han igennem, fordi så kommer farverne inde bagfra, så får man sådan set sådan en underbelysning, der kommer frem i billederne, og Otto har kunnet noget af det samme, men på meget, meget fine måder, der får han arbejdet farverne ind, så det er meget svært at sige, at den der sådan en cumulus nimbus sky-agtig farve, eller er den en mørk blå, altså det hele står og vibrerer. Og på samme måde som med formerne, det er meget afklaret og vanvittigt åbent og uafklaret på samme tid. Og det er vel næsten det, der er følelser. Altså at vi har alle registrene så at sige på samme tid. Man siger, er du glad? Ja, men det er jo ikke nødvendigvis, når man står og reflekterer over den følelse, der kommer nu. Og så går den også ofte væk igen. Ikke? Og på samme måde med billeder, du møder dem, bum, og enten så virker de, eller så virker de sgu ikke. Et billede, det er ikke noget, man står og kigger længe på, kan jeg lide det eller ej. Sådan der. Sådan tror jeg faktisk, det er med kunst. Og sådan er det i hvert fald noget for min eget vedkommende, sådan er det faktisk stadigvæk. Selv nu, at jeg arbejder professionelt med det, ellers så kan jeg slet ikke holde det herude, så var jeg blevet noget helt andet. Altså selv som museumsinspektør, tror jeg ikke, kunne tjene mere på p-vart. Det er i hvert fald, hvis man gør jeg hører p-vart på Frederiksberg, og de får faktisk noget for hver gang, de skuldskriver bløde, de går der hele tiden i de der gule arbejde. Så det er sgu ikke derfor, jeg kun står i det. Det er faktisk fordi, bang, sådan der virker billeder. Og det gør de her billeder, som får, og de brænder jo fandme. Der er jo knald på farverne, ikke? Altså nogle af dem mere end andre, ikke? Men den der for eksempel. Også nogle af de der med det røde, den der lille røde der, den har jo ikke ret meget, den fylder i det lille billede, der så ved at være lagt på langen, så ikke på højkant, så får den får jo endnu mere kraft ved at være rejst op, sådan der, som er lagt ned. Og omvendt, så går han lige det modsatte den næste. Bum, lægger han ned. Så det er den der lille smalle der brænder helt igennem. Og det følelser, fandme, det er nogle gode billeder. Det er så det i talesæt, sådan rigtig. Jeg ved ikke, du har sådan et konservator, du er jo rigtig nede i billederne. Jeg går til dem sådan, at du står med mine dage. Jeg vil nok sige, at han har arbejdet rigtig meget med de kolde, de varme farver. Ikke? Det er jo sådan det der tip der til at få balancen i billederne. Det gør jo også, at du ligesom kan få noget glød ud. Yes. Altså, det er i hvert fald en af de ting, jeg ser. Og så altså det med balance, det er det, der gør, at det også bliver roligt og afslappet, og du kan tage det til dig. Ja. Det er helt enig. Ja, men der er mange, og så har han arbejdet meget laserende også, ikke? Altså hvor han netop har, det der med, at han sagde selv, at de mørke farver skal jo kunne lyse. Altså han har arbejdet i de mørke farver, der er der mange lag, hvor du så kan fornemme lyset ind ad det. Det er jo også der, hvor der kommer noget liv frem. Og der sker også noget af det med, når man lægger sådan en mørk baggrund. Jeg har lavet det nogle gange efterhånden, nu må jeg tage holde op med det, men jeg har lavet flere af de udstillinger, jeg har lavet, der er malet alle ikke helt sorte. Det gør noget vanvittigt ved det. Og jeg har lavet sådan en, hvor jeg lavede alt helt sort. Altså sådan sort, fordi det var endda tegninger og sådan noget. Men så var der også oliebilleder, ikke? Og så 1800 billeder, 1800-talsbilleder, sådan noget, dækkede alle vinduer og det hele i slottet derovre. Og alt var helt sort. Så når du gik ind, og jeg lavede om vinteren, så når folk gik ind i lys, så var tesen den, at hvis de bare går der en time, så går de kraftigt i mørket også. Og det synes jeg var endnu federe, altså når de kommer ind på det der mørke rum, så går de ud, hold da kæft, man, det blev mørkt, men det skal kigge der. Så de fik den der ligesom ind i kroppen, ikke? Men det der sker, det er jo, at man sænker lux så meget, når man gør det der. Så for det første har billeder rigtig godt af det. Man glemmer også lidt det der med mobiltelefonerne og sådan noget. Folk går jo ikke i et helt mørkt rum, og sådan, fordi så lyser det op, det er sådan lidt pinligt, ikke? Altså så det virkede vanvittigt stærkt. Og det der sker, det er sådan en rød farve som den der rundt, og den bliver lagt på sådan en rød bund der. I stedet for at man sætter den ind i et hvidt perspektiv, eller hvad man ellers kan finde på, så virker den meget, meget, meget stærkere. Og det har faktisk noget med følelser at gøre, fordi du får den der røde der, den går lige ind i kroppen på dig på en eller anden måde. Og det gør den jo, fordi den bliver lagt op, så med den der
den der med, den er heller ikke sort på den måde, den er, det er jo rigtigt, det ved med det meget mere om, men den har jo alle mulige grå nuancer, og så får den lige den der revne ned igennem, så du også får et billedeforhold. Det er ikke bare sådan en sort død flade, det er faktisk en flade, der arbejder rigtig meget til de andre farver begynder med at bevæge sig og arbejde. Og det er det samme, der gør, hvis du laver sorte vægge, så får du den samme effekt. Sådan nogle billeder her, hvis de bliver lavet på sådan en sort baggrund, kan vi komme til at se fuldstændig vildt ud. Det vil nok være lige voldsomt nok hernede, men altså, jeg står jo allerede og tænker sådan, hold der er vi en anden. Ej, en spand maling. Ja. Så på den måde, ikke? Er der i hvert fald følelser i det. For mig. Jeg tror godt, du kan få sådan det. Og det er ikke mit job. Ja, men jeg kan godt forstå, hvis jeg kan, fordi jeg synes virkelig, det er vildt godt billede. Jeg synes, det er vildt godt billede. Og jeg vil faktisk sige, det der er, det er jo, på en side så taler man hele tiden om det med avantgarde, og hvad er det nyeste i det,